Jeg hedder Emil, jeg er 32 år gammel. Jeg læser en PBA i Jordbro. Jeg har en baggrund som landmand. Jeg skiftede for at komme ind og undersøge og arbejde mere med teorien bag planteproduktion og med, hvordan planterne fungerer. Hvordan får man mest ud af sine planter på sine marker? Hvordan forbedrer man sig hele tiden? Og det var noget, jeg læste mig frem til, at det kunne den her uddannelse give mig. Studiet giver os mulighed for at kombinere det teoretiske med det praktiske. Vi kommer ud og ser de nyeste forsøg på forsøgsstationer rundt omkring i Danmark. Vi kommer ud til landmænd og ser, hvordan det vokser ude i markerne. Vi får en føling med tingene. Det er mega fedt. Som landmand stod jeg ofte og spekulerede over, hvorfor gør vi sådan her. Med den viden, jeg har fået i dag, kan jeg nu se, at der var en grund til, at vi gjorde det her. Udover det har jeg fået en masse ny viden, som vil kunne gøre processerne bedre.